trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Daydreamer her. Daydreamer, er jeg kommet sent? Nej, det tror jeg ikke. Jeg skulle lige nå det sidste øjeblik. Der har aldrig rigtig været nogen her. Jeg har bare stået og ventet. Det er godt nok spøjs. Der plejer bare mig. Hej, alle sammen. Hej. Hvor er alle henne? Hvor er mesteren henne? Og hvor er Lemon? Mesteren, han skulle til New Hillcrest. For at finde en ko og en kartoffel, og så tog Lemon med, fordi mesteren, han er en ensom sjæl. Nå, det vil godt. Ja, okay. Men hvor er så de andre henne? Det ved jeg ikke. Vi burde nok lede efter den. Vi skal nok finde dem alle sammen, om det så tager os flere dage. Men jeg ved, hvad der er sket med dem. Der er nok ikke sket noget. De hygger sig nok bare. Okay, lad os finde dem. Okay. Jeg tager den her vej. Vi deler os op. Kom så! Ja, okay. Jeg tager den her vej. Nå, men... Er det ikke vildt? Braveheart har fået følge. Og det er stort nu. Det er utroligt så meget, jeg er gået glip af. Ja, altså, det var mig, der troede, at jeg dræbte dig. Men så kom jeg bare hertil, så fandt jeg ud af, at du ikke var nede. Det var egentlig ret fedt. Jeg sætter virkelig pris på, at du har beskyttet mig. Ja, men altså, nu hvor du var ved at dø før, så synes jeg, det var en ret god idé at bare lige skylde det tilbage. Hvis det ikke er nogen mening. Det var jo ikke din skyld. Hej, er vi gået glip af noget? Ja, I kom ikke til møde. Nå, er det nu? Åh oh, nej. Åh, oh, det havde jeg glemt. Det må ikke godt nok undskylde. Vi kan... Nej, det er fint nok. Vi vidste bare ikke lige, hvor I var. Vi er alle sammen over det. Altså, hvor er der andre, der mødte op, eller kun os, der mangler? Er der sket jer noget? Åh, hej Daydreamer. Hej. Hej. Er der sket jo noget, eller hvad? Nej, vi havde bare en lille snak om, det er lige meget det, vi snakkede om. Brave Beauty, har det okay efter? Jeg har det fint. Ja, okay. Jeg beskyttede hende selvfølgelig, det gør jeg altid. Det var godt. Men lad os komme ud til mødet. Hvor er mester henne? Han er i New Hillcrest sammen med Lemon for at finde en ko og en kartoffel. Så er det nu. Okay. Jeg ved ikke en skid. Hvad skal jeg sige til hende? Hvad skal vi overhovedet lave? Hvorfor er jeg her? Skal jeg sige noget sødt? Hvad skal vi? Er det her for tydeligt? Ja, kan jeg godt? Hej, jeg er blød, men det ved du allerede. Og du er Angel. Jeg er ny her på den her halvø. Så måske kunne vi gå en tur, så jeg kunne se øen. Kende? Måske? Ved jeg ikke, om jeg skulle. Min far er virkelig streng på det her punkt. Hvad laver han lige nu? Han er til møde. Møde betyder, at han er et andet sted. Og det ved jeg godt, hvor han er til møde. Han gør du ikke det? Jo. Så holder vi os bare langt væk derfra. Okay.
Okay, lad os gå. Men hvor længe har du så været her? Så jeg har været her sådan et halvt år nu. Wow, det lyder vildt interessant. Så hvordan var det? Det er jo en magisk hest. Ja, det er. Som Apple Knight. Apple Knight, sagde du Apple Knight? Ja. Det var vist ham, der gav min mor et æble, der gjorde hende til min hest. Så jeg har også fået det efter hende. Smuk. Tak. Ja. Så. Åh, hvor er I sød. Hey, Daydreamer. Hvad laver du sammen med den der ikke vild hest? Hvor mange gange skal jeg sige til dig, at dem der ikke er vilde heste, dem skal du slet ikke snakke med. En gang bare tænk på det. Men det er jo ikke hendes skyld. Hvis skyld er det så? Undskyld, far. Så det er dig? Er det dig, der har snakket? Det er det, hva'? Jamen, vi gik bare en tur. Du er ikke en vilde heste. Du hører ikke til her på samme uge. I can't help.